Velkommen til. Godmorgen. Hvad kan vi gøre for dig? Min vigtigste opgave i receptionen er jo helt sikkert at byde gæsterne velkommen og sende dem godt ud af døren. Så håber I har haft det godt her. Dejligt at høre. Vores stamgæster, dem kender vi godt, så dem kan vi måske godt have nogle samtaler med. Hvordan har I ellers haft det her? Jamen rigtig godt, ligesom vi plejer jo det. Dejligt at høre. Og så har vi vores businessgæster, som jo bare gerne vil sendes på værelset. Så vi prøver jo ligesom at tilpasse vores service til den individuelle gæst. Ja, det er i lokale 603, det vil sige, det er en etage ned og så til højre. Okay. Jeg er på vej op på en af værelserne, hvor vi lægger en lille hilsen ud til alle vores stamgæster, som gør, at de føler sig lidt ekstra velkomne. Det var 714, du havde boet på. 714. Ja, ingen problem. Godt. Så håber du har haft tid til at nyde udsigten bare en lille smule. Dejligt. Vi har mange forskellige gæster, og vi har mange forskellige dage, så der er jo aldrig nogen dage, der er ens her i receptionen. Hvordan har I haft det her? Vi har haft det fantastisk. Det kan jeg se. Dejligt.